Fredag den 5. december var jeg ude at interviewe Poul Christensen, som er salgsyder på Læsø Salgsyderi. I starten af interviewet snakker Poul i telefon med en engelsk journalist, som er i gang med at aftale noget om et interview, der skal ske med Poul. Interviewet skal bruges til en artikel i et blad, som skal trykkes i mere end tusindvis til et flyselskab, der skal ligge som et annonceblad. Hør her, hvordan mit interview gik med Poul. Han vil lave sådan en opgave om Læsø også, så jeg har stoffet sådan helt intakt. Ja. Jamen, det behøver ikke engang blive eftermiddag, det bliver inden middag. Ja. Ja, du er hjertelig velkommen. Ja, godt. Ja, hej, hej. Det er helt i orden. Jeg sidder her om det er glade magasin, der nu kommer. Alle flyselskaber, alle de sejlende selskaber, alle 45 tog og sådan noget, der kommer det her så i sin artikel, men de bruger en dansk journalist, og det koster så alligevel 3.000. Men det er sådan et blad, jeg ved ikke hvor mange, det er jo fandme over 1 million i oplag. Ja, det er jo vanvittigt. Så Jonas, det var også bare dine spørgsmål nu. Ja, lad os høre det. Det skal jo så drejes ind til det, du skal vide noget om. Ja, altså sådan noget der, det er jo også bare noget, jeg selv lige kan skrive om, fordi vi har også med metodeafsnit, eller sådan med, hvordan det hele er kommet frem til sådan noget der. Men det er også sjovt for mig at skrive, at der var endnu en journalist, eller en, der vil interviewe dig nu. Altså, fordi det viser bare, altså hvor stor efterspørgsel der er om det jo. Det har vi rigtig meget af, og vi giver os altid god tid, og jeg får altid sådan en historie ind på den ene eller anden måde, fordi meget ofte så får vi sådan et forretningssprog, sådan et, hvad skal man sige, et tyndt kommunikationssprog, og så får jeg altid spurgt dem om vejret, og spurgt hvor de er henne, og lige pludselig får vi listet en historie ind. Så næste gang, så er vi en lille skridt videre, og det elsker jeg. Ja, og det er jo fantastisk, og det er sådan, man kommer ind, jeg tænker også, det skal man gøre. Ja. Jamen, jeg har skrevet nogle her, altså, hvor mange skal der til for at holde produktionen i gang? Så der skal du skrive i parentes med et smil, så mange som overhovedet muligt. Okay. Og det er fordi, den skal du lige have med, når man nu har vedtægter, der siger, at vi skal stå på 3 søjler. Den ene søjle, det er at skabe lokale arbejdspladser, så mange som muligt. Den anden søjle, det er at lave en spændende turistattraktion med så mange besøg som muligt. Det er faktisk godt stå 3 søjler. Det kan man kalde fundamenter eller søjler. Nu er man har kaldt det søjler. Ja. Men det ene, det er altså at lave så mange lokale arbejdspladser og i parentes helårsarbejdspladser. Det er vores første ambition. Ja. Næste, det er at lave en turistattraktion, der måske bevæger sig hen fra at være lokal til næsten at være national. Ja. Og det tredje, det er at lave verdens bedste salt. Og det staver vi VARTENS. For det andet, det er Prag. Okay. Det er fordi, hvis det er en vært, ikke, så er det en kok eller men det lyder godt at sige verdens bedste salt. Den kan jeg godt lide. Ja, men det er jo sådan lidt, der er aldrig nogen, der får mig til at sige, det er verdens bedste. Jeg har set så mange saltsteder rundt omkring, med en kulturhistorie, der er 2.000 år eller 5.000 år. Og så skal jeg ikke stå på en lille Læsø og sige, det er verdens bedste. Nej. Men i verdensklasse, det er fordi, det har en historie. Og det er ikke noget, vi så har tilført. Det er ikke noget, kan man sige, historien har tilført. Ja. Det kan være lidt enig over for det. Men verdens bedste, altså værtinden eller verdens bedste, det kan man godt. Yes. Det er også fordi, din mor laver Læsøs bedste fiskefrø. Og det kan man sige, fordi hun er Thorsen. Så har man ikke set en komme ned i Østby. Nej. Men jeg ved, hvad der er Østby. Ja, det var godt. Nu kommer der lidt. Den søjle der, de søjler der, der skal du være opmærksom på, at vi skal jo ikke akkumulere så stort overskud som muligt. Så hver gang vi kan ansætte en til at lave nullerarbejde, så gør vi det. Okay. Det er altså ikke mærkeligt. Poul er den eneste, der siger,
mere vi kan lave som håndværk og håndværksarbejde, desto flere er ansat. Men det betinger jo, at skal have en fortsat høj pris for metal, ellers så skal jeg rationalisere alt for meget. Og rationalet, det skal egentlig, synes jeg, være for at lette medarbejdernes tunge opgaver, og svære. Så når man har vedtaget som øverste mål af mange arbejdspladser, så er man nødt til, med den lille, vi har kun 70 tons selv for verden. Det vil ikke være over? Altså, vi stiger, men vi har op på 70 tons nu. Okay. Det er hvad der er muligt, ja. Når I laver det hele året? Når vi laver det hele året nu, med 8 timers arbejdsdag, ikke? Ja. Så kan vi lave 70 tons året. Okay. Vi har stadigvæk sådan, at vi kan tage aften mere. Ja. Hvis vi gør det, og jeg har en prøve, det er lidt sur. Hvis vi gør det, i hvert fald forlænger det, og tager med til 12 aften, så kan vi øge det til 100. Okay. Vi har en ambition om at få 20 mere. Ja, for det var nemlig også noget, det der. Det var noget for at knalde bilerne over, så får vi kommer tilbage til nogle af tingene. Ja. Den der film. Ja, I bruger nogen form for reklame? Ja, det gør vi. For første gang kan man sige, bruger vi lidt penge på annoncering i aviser, og vi har også en lille radiospil. Ja, for den har jeg nemlig hørt. Ja. Men det er meget, meget lavt budget i forhold til vores sammensætning. Okay. Det er fordi, den billigste form for annoncering, den foregår ved, at der er 65.000 mennesker, der besøger os. Og hvis de får en god historie med, så fortæller de videre. Ja. Hele vores forhistorie er jo, at vi ikke har brugt en krone på markedsføring. Vi har en brochure, man kunne lægge ned, som der posen, hvor man kunne læse mere om det. Det er mere formidling. Ja. Men det har betydet, at indtil dags dato, så har vi simpelthen kunne klare os ved, at de gæster, der tog fra, de havde en god historie. Det var vi selv bedt om, vi selv alle forhandlere har ringet til os og spurgt, at vi kunne blive grossisterne. Første gang vi for alvor, det var da vi lavede markedsføring i Norge og Sverige, fordi der skal ikke ret langt ind i landet før, så kender de ikke. Okay. Og så er det ikke så god historie. Nej. Derfor har vi været nødt til at lave noget skriftligt materiale og annoncere. Ja. Nu ser I selv som jeres konkurrenter, hvis I overhovedet har nogen. Vi har egentlig ikke konkurrenter blandt andre salgfolk. Men man har altid en konkurrent. Når man sælger verdens dyreste salg, for det er det. Når man sælger salg i så høj en prisklasse, så vil vi være i konkurrence med andre eksklusive ting. Det vil sige, det er ikke dem, der vil være salg for meget. Vil man have det, så vil man. Men det er virkelig de andre varer, som ligger hos høje kildepris, eller med så høj kildepris. Fordi det kunne man se meget tydeligt, Jonas, når du får en recession i landene. Så det allerførste, der sker, det er, at alle fra midten af middelklassen og op efter, de lægger de dyreste varer fra sig, eller begrænser. Og alle fra midten af middelklassen ned efter, de er nødt til at spare de tunge til. De sparer så også på dagligvarer, indkøb af øl, indkøb af smøger, indkøb af bilture og alt det der. Men man kan se, at den øverste del af samfundslaget også laver en prioritering. Det vil sige, at det er ofte bare en nedsættelse af mængden. Så i stedet for at vi også drysser det læsesal kartofler, så vil jeg springe gennem også nogle mere. Så det er egentlig, kan man sige, det er fordi, de også vil ud og have estimerede varer på kaffeområdet, på teområdet, på undersøgningsområdet. Så det var en af de ting, der var til vejledning af mine konkurrenter, og sagde, hvem tror du selv, der er konkurrenter? Og så sagde jeg, det siger jeg lige så meget som altså blomster og chokoladebar fra Læsø. For eksempel låner vi en anden familie sommerhus, og vi kommer over fra, så vil vi hellere tage en pose læsø med hjem til dem, i stedet for blomster og chokolade. Fordi det er jo også konkurrenter nemlig. Altså, og fordi når prisen er så høj, og det er altså historien bag det også, det er jo en anerkendende ting at give. Altså helt sikkert, det vil de jo også hellere have. Ja, men der kan du også godt se, der får vi en stor forkælelse. At samtlige læsebord, de kommer herud, nu har vi åbent hus her,
salg for 60-65.000 x moms, ikke? Ja. Og når man gør det inden for kl. 10 kl. 14, så er det simpelthen fordi, de tager over med. Altså det er noget, Ja. der bruger til Ja, julegaver, lige og nok. noget, de skal have. Og så skal de hjem til familien, der kommer familie her. Ja. Det er helt oplagt. Yes. Der får vi jo det, jeg kalder kulturhistorisk gave oveni. Det er ikke noget, vi har skabt, det er noget, der egentlig er selv skabt som en energi. Ja. Jeg kalder det, hvis du allerede oppe i dit hoved har lavet en alliance mellem kunde og producent, før de har set produkter og før de har været der, så er du meget heldig. Og det er vi kommet til, for der ligger en intern forståelse af, at det er et dyrt produkt, fordi de gør det som et museum. Det er også et dejligt produkt, for det er håndværk og det er lokalt. Altså, vi er kommet til at ride lidt på de gode ting. Ja. Så ja, hvad kan man sige, at der er partnerskab mellem kunde og producent? Det kan du godt. Der er i hvert fald lidt af et psykologisk partnerskab. Ja, uden at folk tænker over det også. Vi skal jo ikke stå her og sige til dem, men og så videre. Nej, de forstår prisen. Lige nok. De kommer hen med en stor pose, den koster 200 kr. Der er ikke nogen, der skælder ud. Der kan være en enkelt, som kender os, som hvorfor jeg salg så dyrt. Er det ikke meget bedre at købe noget, der er billigere? Og så kan man komme ind og fortælle og sige, jo, køb det billigt. Brug det kartofler, og så køb det på læsudsalg, og gæster. Så brug det på drikken. Ja. Jamen altså, det er klart, bare det der med, at jeg sidder med 2 vejledere, og så fortæller lige historien om det, de synes, det lyder spændende, ikke også? Ja. Altså, det er jo klart, så er det også blevet påvirket lidt. Og det kunne egentlig være spændende at give det til gave til nogen næste gang også. Ja. Altså, det er jo viralt ligesom. Vi var så forkælede, så vi har fået nogle priser gennem årene. Og den vi nok var mest stolt af, det var Gastronomisk Akademi. Gastronomisk Akademi, de gav os en pris for Danmarks bedste salg. Hold da op. Og den blev vi så kaldt til København. Og så blev vi så fejret den sammen med andre. Ja. Der var nogen, der lavede kokke, der fik, og der var nogen, der lavede fødevarer, de der skab, der frisk fisk. Ja. Det er jo rigtig hyggeligt. Men det er jo så fordi, der sætter de så nogen til at smage det og bruge det i madsammenhænge, og så laver man en vurdering. Det var vi stolte over. Så var vi den anden inde på CBS og modtage en markedsføringspris. Okay. Og så må Poul Christensen, der skal man så, der laver man sådan en rekvisering, det vil sige, når man modtager den, så siger man noget tilbage. Ja. Og heldigvis var der noget der skete, før jeg kom på, fordi sådan et sted er ikke så vant til at træde op. Vi bliver det røde i hovedet, og vi er så knægt. Ja. Men jeg var også nødt til det, og så plejer jeg også på over, når jeg kommer i gang med at snakke. Og så siger vi, det er egentlig fantastisk, at nu er vi 2 mennesker rejst her over for at modtage en pris, som bliver fortjent. For vi har aldrig nogensinde haft en markedsføringsstrategi. Vi har aldrig nogensinde brugt penge på markedsføring. I det hele taget, så må det være ufortjent. For det, der er sket, det er, at vi har øvet os i at lave et godt værtskab for dem, der besøger os. Og så har de båret det markedsføring. Og da jeg så holdt den her tale og sagde, det, så gik han jo så op med, der stod på en del overværs. Så gik han op og sagde, at det havde vi jo nu, og det er netop derfor, vi har fået. Fordi begrundelsen er, at når man bruger så lidt kroner og øre på markedsføring, og produkter bliver så kendt, så er det fordi, vi har gjort noget andet. Og det er jo så blandt andet det der med, at vi har valgt at sige, og det er en strategi, hvor vi hele tiden er efter hinanden, at vi virker. Sæt Læsø sat øverst. Træk ud af markedsføring. Læsø skal stå øverst. Læsø, altid Læsø. Ja. Og så tager vi et trin med, så ikke når du markedsfører på messer. Ja, det er lige meget, hvor fanden vi er henne. Så trækker vi et skilt op, der siger, vi er ude for at reklamere for Læsø. Ja. Aldrig for Læsø selv alene. Men for Læsø. Det vil sige, at vi altid har vores store turistbrochurer med. Vi har altid materialer med fra det, man kalder specialbrochurer fra alle steder på øen. Ja. Og så trinnet nede, så kan det være en Læsø jomfruhummer, så kan det være en Læsø salt, så kan det være
garnspinderi, eller uldstue, eller og så videre, så videre. Så det er tegntalen, som også får meget rigtig. Og den strategi, dels ligger det i det, at vi føler os bedst tilpas med det, fordi vi er her jo på en gave, der er skabt af hele øvelsen. Og samtidig så igen hos modtager, noget dyr, der kommer til at have, så er det stadig stop noget med halsen. Nej, det er det bedste. Prøv at sige det her Rolex-ur. Det er verdens bedste, og du kan få det til halv pris. Spark i udfælden. Det gider vi ikke. Men hvis der kommer en sød person hen og siger, prøv at kigge lidt på dig, hvad den her historie er, og så kald på mig, hvis du skal bruge mig. Så har du vist en vis ydmyghed over for kunden. Og man skal nemlig ikke gøre kunder til dummere. Nej. Og det bliver vi tit gjort med andre steder jo. Ja, for pokker, så tænker man bare lidt. Yes. Ja. Har I nogen svaghed, hvis du selv skal se det? Ja, det har vi. Det er jo sådan, at når jeg så alligevel siger, at vi skal lave en håndværk, man kan ikke have en moderne arbejdsplads uden, og af den størrelse vi har, uden at så er der altså også en masse moderne ting, der skal passe til. Og svagheden herude, det har været, at vi alle sammen er jo glade amatører. Men når vi skal fungere, så skal vi jo også specialisere os ind i, der passer bygninger. Vi skal ind, der passer teknik. Vi skal ind, der passer traktorer, motorer, alt hvad vi har af moderne teknik for at fungere ude, lige fra vores flisfyr til vores store traktor. Vi befinder os i et ekstremt saltholdigt miljø. Og hvis ikke vi vasker og skyller og vedligeholder alt, hvad vi har, lige fra pumper til redskaber og til maskiner, så er vi udsat for en tæring. Det er meget kraftigt. Det har kostet os ikke med. Det er en af sandhederne. Det vil sige, at vi hele tiden skal tænke rustfrit, altså materialer, der ikke kan kontaminere, og i det hele taget lige fra A til Z. Det er den ene svaghed. Den anden svaghed, det er, at vi ligger jo i et naturområde. På kanten af et meget stort fredet område. Det betyder, at vi er underlagt vejrlig. Vi kan komme ud fra at vinteren, den driller i 3 måneder. Og nu kan du høre, at han brummer derude. Kan du høre det? Det er et træsværk, der er hjemme på Rønnerne. Okay. Men teoretisk set, så kan det sætte ind med et hokksvinter. Det er på 3 måneder. Og det er kun været hjemme til 14 år. Okay. Det vil sige, at vores råstof, det saltholdige vand, det har vi ikke kapacitet til at have hjemme til 3 vintermåneder, hvis det drejer. Helt svaghed. Vi er simpelthen afhængige af vejr og vind, og så kan du skrive især i vinterhalvåret. Og i opgaven, der er det bare så sødt at kan stille ud. Derfor lavet de ikke sat op vinter i gamle dage. Typisk var perioden fra april til oktober. Så det er vi næsten sikre på, at selvfølgelig var det derfra. Og så er den tredje svaghed. Vores råstof, det saltholdige grundvand, det er dybt af det ligger i et af Nordeuropas meget store Ramsar og fredningsområder. Så vi skal arbejde med ekstraordinær forsigtighed og også med en lang tidshorisont, når vi laver ændringer, skal have nye brønde, skal have udvidet antal afhængninger og alle de der ting. For det skal være i overensstemmelse med de myndigheder. Det kan være besværligt, og det kan være svært at have. Altså når jeg søger en brønd, så er det typisk 2 års behandlingstid, inden jeg har tilladelse. Og vandudvandet forsvinder. Og vandudvandet og alle de der ting. Så derfor fastholder vi også et godt samarbejde med GEUS og Danmarks og Grønlands Geologiske Undersøgelse for at sikre, at der er vandudvandet. Sådan en, som han kommer ind med der, hvor lang tid holder den i vand? Altså med den produktion, vi har nu, så skal den tankfuld der, den skal 2,5 gange om ugen. Okay, så kan du regne ud, at vi har en fordampning på cirka
lige tænke mig, det er 15.000, 30, og sådan en halv. Så det er små 40.000 om ugen. Ja. Og ud af det der udnytter vi kun de 10%. Jo. Resten det sendes jo så. Ja. Når I lige har sat processen i gang ud i klar, hvor lang tid går det så fra, før at det er helt færdigt, nu kan det være en god snart? 6. døgn, siger jeg. Okay. 6 døgn. Hvor meget selv får man ud af sådan en? Ja, nu har vi jo nogle forskellige pandestørrelser, så det afhænger af pandestørrelsen. Okay. Men man kan sige, at ud af vandet, der udnytter vi cirka 10%. Ja. Og det er så inklusiv fingersalt, bordsalt, og så det der badesalt. Ja. Vi kan udnytte 10%, resten det er så det, der går i kurbad. Okay. Det køber de for 0 kroner indtil videre. Vi skal have lidt for det, ja. Og så betaler de transporten. Så det har vi jo vidst, at det var dybt interessant. Ja. Ja. Nu snakker vi, eller du sagde tidligere om, at det var butikker, der når de vil sælge i deres butik, overfra, så kontaktede de jer, ikke også? Ja. Er det kun sådan? Nej. Okay. Nej, sådan var det jo i mange år. Nu har vi prøvede så, da vi fik det første kriseår, der prøvede vi så at lave en fast aftale med grossist. Ja. Han hedder BKI i Aarhus. Ja. Men han kunne ikke leve op til vores forventninger, så det har vi fået spredt ud. Så i virkeligheden har vi jo nu, vi har 3 lidt større grossister, og så har vi en håndfuld mindre grossister. Okay. Og det er 2 store grossister i Danmark, LCH og BKI. Og LCH ligger på Sjælland. Ja. Det kan du finde op i foran det der, ikke? Jo. Ja. Og så er der, faktisk nogle små. Eksempelvis så er der ham, Revhed Naturprodukter, hedder han, ude for Aabybro. Ja. Og det er sådan en typisk en, der har nogle rigtig gode produkter selv. Og så har han så taget, jeg tror han har 10 supermarkeder, som han har haft som faste, hvor han har sat med. Ja. Så er der en stor i Sverige. Det er lidt spændende. Ja. Han hedder Verdens Gourmet-service. Fordi vi har egentlig sat os på, at Norge skulle være vores startsted i Norden. Vi vil gerne, nu hvor vi laver 70 tons til det danske marked, så har vi sagt, vi er ved at nå et mætningspunkt for fingersalt alene. Ja. Lad os prøve, inden vi er klar til fødevaresalt, lad os prøve at se den afsætning, vi havde i det kendte område, nu over til Hallandskysten, op til og med Bohuslän og Sønderborg. Det var der, vi så salt i gamle dage. Ja. Lad os se, om vi kan, fordi de kender i forvejen Læsø. Det er så, hvad kan man kalde strategi? At Læsø ligger ude i havet og er en destination for sejlere fra Göteborg-området, især, men altså fra kysten nord syd for også, ja. Og også fra norske sejlere. Og da de så kender øen, så kender de jo også lidt historie. Ja. Og så kunne det godt være lidt lettere at starte med dem. Så det er dem, vi startede med. Vi troede, det blev en overlagt på det første, vi overlagde blandt i fremgangen. Men det blev svært. Okay. Og han har simpelthen valgt, at Læsø-salt skal markedsføres over det netværk, han har hele Sverige. Ja. Og derfor er han også blevet klar over, at den gode historie, den skal altså forfølge salget på flere måder. Og det vil sige, at etiketten på produktet skal have historien med, og skal fortælles der. Ja. Den skal fortælles i nogle folders og nogle flyers, forskellige image, man lægger med salget ud. Ja. Og så har jeg måttet vide den tårn, jeg som siger, skal med på præsentationsrunder, hvor jeg så optræder med fortællingen, og så kan han have sine sælgere samlet. Og det er sådan en strategi, vi bruger i Norge. Ja. At er der en sælger, der hører den her historie, så kan han føre den ud til kunden. Ja. Så der er en mundtlig en, og så er der en skriftlig en. Og det er fordi vores erfaring er, at skal man til udlandet, så skal det gode historie til med fra starten. Ja. Det var en strategi. Du kan godt se, man kan godt vælge at gå på det frie marked, som Island for eksempel har gjort med det nye, eller man har gjort med Himalaya-salt, eller med Hawaii-salt. Der går de på det her marked. Det gør de, fordi de kan reklamere på Twitter og på Facebook og alle de der steder. De
lynhurtigt og Ja. sådan noget. Ja. Men vi befinder os et sted, hvor vi gør ting meget langsommere. Fordi den der eksplosive tilfældighed, den er vi ikke interesseret i. Nej. Vi er interesseret i sådan en meget kursrettet måde at markedsføre på. Givetvis, når du går til udlandet, skal du markedsføre. Herhjemme, der tror jeg ikke, det bliver meget, meget let. Men for at styre, at vi finder nogle trofaste kunder, som ikke bare kører en periode på varm luft, så tager vi et sejt træk. Så må jeg rejse rundt til det. Ja. Ved I specifikt, hvor mange butikker, at det endelig er så lidt, så jeg står i præcis? Nej, det ved jeg ikke. Det siger på 800. Hvis vi tager Danmark, så siger på 800 butikker. Det er helt vildt. Og det er et skøn, men vi har de faste, vi ved fra BKI'erne. Men der er altså nogen, der skaffer sig læsesalt, kan man sige, så vi ikke helt får det registreret. Ja, det er klart. Og der er også nogen, og det er der, måske de er så små, der kan finde på at købe store biler til en livsgrøn butik eller noget. Hjem til. Og der siger jeg, hvis jeg opdager det, og jeg står med en til er I optaget som kunder, så er det en anden pris. Og det eneste vi kræver, det er jo bare at CPR-nummer, og så kan vi overrette dem. Ja. Men vi er jo selv den sidste grossist. Ja. Og det er fordi, det er jo med grossister, ligesom med alt muligt andet. Skal man sælge noget, så skal man få hinanden i ørerne. Ja. Og jeg har været ude for nogle gange, når man begynder at opdrage og sige, jeg tror, det er ved at begynde at fortælle en anden historie, vi skal. Hvis I begynder at snakke om og presse os til at levere rabatter, så vi får ind med det, så glem det. Ja. Det er ikke dem, vi skal handle med sådan. Sådan en ung indkøbschef i et supermarked, der bare har blevet pisket til at have rabatter og betale hyldereklamer, hvad det er, ham skal vi slet ikke snakke med. Han skal lige ind på kontoret og fortælle sin mester igen, at det her det er ikke noget, vi hører på. Man skal ikke stå og lave en virksomhedsbeskrivelse, hvor man taler om, at man vil gerne have lokale producerede varer, man vil have kvalitetsvarer. Alle de der danske små producenter, lige fra det økologiske så til vores, det vil de gerne have ind. Og så det første, der sker, det er, at når man snakker med dem, så forlanger de en rabat på x antal kroner og reklameværdi per hyldemeter. Så er man med til at kvæle de små. Så er det bare noget, man har sagt. Ja. Det er meget bevidst om, jeg synes, jeg skal fortælle dem, at jeg har altså ikke gået på handelsskole. Det er faktisk en lille skole, jeg ikke ved ret meget. Jeg ved bare, at så kan man kvæle alle, der laver små. Ja. Det eneste, de ikke skal presses op på prisen. Presses på kvalitet, presses på leveringssikkerhed, presses på alt det andet. Ikke på prisen. Nej. Nu snakker du Norge og Sverige. Alle de engelske lande, I eksporterer til? Nej. Også Tyskland har jeg nok hørt. Ja, men det er ganske lidt. Okay. Det er ganske lidt. Der er en flink opkøber i Tyskland. Ja. Kappel, og så er der en Hamburg. Okay. Og vi har ikke gjort noget specielt på det tyske marked, fordi de faktisk har 50 byer med en fantastisk salgshistorie, og de er åbnet op inden for de senere år. Så de vil markedsføre deres egen gode historie som moderland fra en sand sammen. Ja. Det var Tyskland, der var de store handlemestre. Ja. Så, men nu er det jo sådan, Bologna-markedet, det største julemarked i Europa. Ja. Jeg elsker Tyskland, der kommer vores skat som med, fordi der er en kødland, der er et supermarked. Ja. Nu, når jeg ser lidt salgbilen over, så hvor mange kører den selv rundt med sig selv og leverer? Overhovedet ikke? Aldrig. Hvad laver den så, hvis vi må spørge til? Mest messer. Okay. Mest forretningskontakter og snakker. Ja. Men det er oftest messer, den er sted til. Yes. Og så er der det herlige ved det, at systemet er jo sådan, at jeg sagde læse øverst. Hvis det er læse markedsføring, hvis det er læse turisme, læse turistkontor med hele, så er det så, så bruger vi vores bil, fordi vi har en stor varebil, og vi tager ud til rigtig meget. Og når vi tager den med ud, så er der plads til, at vi kan lave det her samarbejde. Vi kan slæve tænkene med, vi kan slæve de der vand med, ikke? Så det tager det bare fra. Ja. Hvad siger Henning?
Ja. Ja, ja. Ja, det er nemlig mig, der skal rykke på det, og det har jeg også skrevet i min dagbog, så jeg når det også i dag. Ja. Ja, men sådan går det som det. Jeg skal nok. Ja, men det går ikke. Vi er sluttet med. Så må vi prøver igen i dag. Ja, det er en helt træls tur. Ja, ja. Ja. Og ellers så må vi slutte med det sammen. Vi prøver. Jeg skal nok lige rykke for den rapport. Godt. Ja. Snakke. Ja. Mere med de der tanker, der vi skal på gang. Nå ja, er det ham fra Storhavn? Ja. Okay. De 70 selv per år, ryger de også stort set. Det gør de måske. Ja, det gør de. Alle sammen. Ja, problemet er, at vi er lidt bagefter. Okay. Og det har vi jo været vores store held i alle år, at vi har en ambition om at have et støttepude af, det vil man gerne. Det når vi. Ja. Og det har vi ikke gjort mange år. Nej, det er jo kun positivt. Det er kun positivt, men samtidig også lidt sårbart. Helt sikkert. Hvis nu nogle af vores gode kunder ligesom skal have en større portion, så er vi nødt til at have en leveringstid. Ja, for det vil jo også være en af svagerne, fordi jeg skal lave en SWOT-analyse. Det er utroligt vel. Ja, lige nok. Og SWOT-analysen, det vil jo sige, at et af de der punkter, der altid er svagt, det er, hvis der kommer stor stigning pludselig. Altså hvis en får et gennembrud på grund af en reklame, og forlanger en meget stor sælgning. Derfor er vi indbygget i vores kontrakter med grossisterne, at vi skal have en vis respekt, når vi skal stige. Ja. Og så kan man sige, at svagheden kan dog i en vis omfang løses af, at vi kører aftentimer og nattetimer på. Ja. Og det er for en indstillingsforbud. Ja. Problemet er, hvis jeg får 300 vinterreklamer, så det er vi ved at tage vare på. Ja. Men jeg kan godt sige, at det er forhandlinger. Det svarer næsten til, at du vil sige, at vi skal have visse færgeårsbilletter ned til hand. Ja. Så det er en sej en arbejde. Ja. Læsøfærgens takster. Den startede med flere, før jeg kom. Jeg startede med at høre dem for 36 år siden. Ja. Ikke? Og det er stadigvæk det samme. Ja. Så det er jo noget, vi kan. Ja. Jamen. Har Læsø et konkret mål? Ja. Og det jeg vil beskrive, vi vil udvide vores salgsproduktion over en årrække 5-10 år til 150 tons. Det er altså godt en fordobling af det. Ja. Der er det ambition, at en del af de tons skal være til forædling af fødevarer. Og det skal være udvalgte fødevarer. Okay. Det vil sige, hvis du skal salte en spejepølse, salte en skinke, salte et stykke flæsk, eller du skal lave nogle salte fisk, eller nogle saltlag til ost og så videre. Og den pris skal vi halvere i forhold til den anden pris på vores salg. Ellers er det ikke, der er råd til det. Nej. For det er for stor en mængde. Ja. Det er en ambition af x antal tons. Og det kan godt være, at det handler om 20, 25, 30 tons. Ja. Det er en forædling af fødevarer. Så man kan få nogle produkter fra Læsø, hvor man siger, wow, de har brugt Læsø salg i det. Jeg har jo nogle småtterier nu, men det kunne være rigtig spændende. Så det er en fremtidsplan. Derefter så vil vi gerne have øget vores medarbejderstab fra 12 årsværk til 20 årsværk. Og det er fordi, Jonas, når man har de her, vi har cirka 3 arbejdsområder, ikke? Ja. Vi har salgsproduktion, så har vi detailsalg, og så har vi administration. Og de 3 hovedområder, der skal du have en vis klub af folk, for at kan dække ugen 7 dage. Ja. Og der har vi nogle svagheder nu, vi synes, jeg er nødt til at skal kunne klare meget hinandens arbejde, for at kan nå rundt, fordi det er jo sæsonåben, også for butikturister, men ellers har vi hele året rundt. Ja. Kun mellem år. I og med, at du når op på 20 medarbejdere, så kan du lave nogle hold, hvor man kan få ugerne til at hænge sammen. Ja. Tidligvagt, senvagt og så videre, når nogen tager ferie. Hvis vores direktør tager ferie, så er der altså ikke en anden direktør, vel? Så kan jeg, men i sommerhalvåret, der står jeg derude og snakker fra morgen til aften, så kan jeg ikke telefonen, fordi det er det årlige. Og hende, der skal tage telefonen, hun er over i Bahrain, og hende, der ikke faktisk er inde i ekspedition. Ja. Så det kan du næsten regne ud.
hvis du har far og mor til at stå i butikken, og mor hun skulle ud og tisse, så bliver halveret medarbejderstaten. Ja. Og derfor bliver procenttallene altså lidt slemme. Men det er et ønske. Ja. Også fordi, hvis der er penge til det, i det guld, der ligger på vej, så skal du ud. Ja. Så er der noget, der ikke kan måles. Det kan du så gå til lidt over. Hvis det viser sig, at jeg kan få brænde til 30% under det, jeg køber på Læsø, det er importeret. Skulle man så springe over der? Ja. Hvis det viser, at jeg kunne lave et fordampningssystem derude, der kørte som automatik med den, eller døgnet igennem, og så vi bare stod i en slutfase. Ja. Vil det så betyde noget? Summa summarum, når jeg tænkte det igennem, så ville jeg jo kunne reducere arbejdspladsen, og spare 1, 2, 3 væk. Men det er jo ikke det, jeg gerne vil. Nej. Dermed så tror jeg også, at fjerne så meget af den gode historie. Så tror jeg også, at folk forlanger, så er det en pris, der ligger på det. Men det er jo noget, der hele tiden skal tænkes. Du slipper aldrig for at tænke på det. Og vi ved jo ikke, om vi får en øretæve, hvor folk pludselig har glemt læsesalt, og så kan vi ikke sælge 31 ton, som vi gjorde. Det ved vi jo ikke. Der er ingen, der inden for det her frie og liberale, der er jo nogen, der har lov at stille en evig proces. Nej. Hvordan bestemte I prisen? Altså, da I skulle gøre det? Det var helt en tilfældighed, for jeg fik lov til dengang at sige, at det var 25 kroner per pose. Ja. Og når man så gangede den op i posestørrelsen og fastholdt det, så blev det egentlig det, vi kalder tilbage, hvad kalder man så, når du regner tilbage. Altså du starter med at sige, hvis nu jeg skal lønne alle, og vi skal bruge lokale brænde, og der går så mange timer med at lave det, hvad bliver så omkostningen? Ja. Og når vi ser på det råsalt, så er vores omkostningspris på salget altså 55 kroner. Så vi har regnet, det hedder baglænsregning. Baglænsregning, så hvad er det nødt til at koste, hvis vi skal forrette det, der sker? Ja. Og det har været styrende for os. Og så selvfølgelig med en vis margin, for vi kan godt lave et lille overskud. Ja, det er klart. Så man kunne godt have forestillet sig, at man kunne lugte, hvad der skete på markedet, men der var ikke noget marked dengang. Så vi har været trendsættere for en pris, der svarer til, at vi kan lønne mine folk, og vi kan have det herude. Ja. Vi havde jo også en ambition om, at når så vi skulle være her, der skal være plads til den service, der er 65.000 gæster, så skal der være toiletter, der skal være legeplads, der skal være parkeringsplads, der skal være strøm, der skal være rengøring. Ingen har set sig om, ikke? Ja. I år. Det er sådan, at det er bare gået. Alle kommer til at de toiletter. Og så skal vi have en ny bygning. Ja. Fordi når der kommer så mange gæster, så er 4 toiletter. Så er det det, skal bruges til kontor. Så når du ser på det, at vi gælder bare ikke en vægtning, den skal forbedres, når der kører mange biler. Vi skal slå pres ud. Alt det der, det skal jo med i kalkylen. Og så en dum ting mere, som er det bedste. Står vi og snakker med ude i sygehuset. Hele sæsonen igennem. 10 formiddag til kl. 16 eftermiddag. Og det er jo en person, der ikke tjener sine penge på det andet. Ja. Men du kan ikke direkte se. Så serviceområdet er blevet meget stort. Ja. Hvor mange er I til at stå på hotellet? Altså vi har 2 faste pladser. Ja. Hvad hedder han? Morten Bo. Ja. Jørgensen. Ja. Vi har 2, der er ansatte på ude. Ja. I faste vilkår. Og så henter vi 2, som er pensionister i dag, og dem henter vi ind til at dække skemaet fuldt ud. Ja. Når I nu, hvis I kommer op på det der, du siger med, at I kan producere 150 per år, så 150 ton, vil det så være, altså vil I kigge på, okay, så er der måske andre lande til at eksportere til, eller vil I holde ind på de grænser? Jeg vil helst, at vi dyrker nord. Okay. Og med de 150 ton, så er det sådan, at og hvis du putter, lad os nu bare sige 30 Jonas af dem over i fødevare, ikke? Ja. Estimeret fødevare. Så kunne det jo godt være, at der var, især i Norge, at der var et stigende behov for det. Ja. Så det passe. Hvad der derefter kan ske, det er svært til. Jeg ved jo, at vi har jo lidt via den danske ambassade, så handler vi til i Japan. Vi har også en forespørgsel fra England, vi har en forespørgsel fra New York. Jeg tør ikke åbne dem. For det værste, hvis du kommer ind og så bliver skære med de store, der findes, der er 5 super
der er en dansk dame ansat over, og jeg ved ikke, mange gange hun har klaget for, at han ikke skal tage sig til. Det vil give os frustrationer, fordi hvis jeg sender salt over til dig, og det kommer ud i 5 supermarkeder, så er der 300.000, eller 300 millioner amerikanere, så går det galt. Ja. Alene dem fra Elkorn, de vil komme og sige, vi vil også have læseskab. Jamen det er Og så er frustrationen, fordi vi skal lige have 3 måneder før næste sætning, og så videre. Og det er jo stigende. Og det er virkelig meget. Der med Japan, der nåede det så at sige med aftale, at hvis de gik ud til det, der hedder Anderson Bakery, som er mange japanske byer, så rejser jeg flygten fra Læsø og gemmer mig et eller andet sted. Jeg kan ikke føre på den telefon, de kan slagte os fuldstændig. For vi vil aldrig nogensinde kunne komme til at lave de mængder. Og især med forhandlingsmyndighederne bag, så videre. Så begynder at lave noget fuldsandt, så kan vi pumpe havvand ind, og så kan vi lave evaporatorer og alt det der. Men vi bliver snydesat. Ja, og det er heller ikke det, I vil. Ja, det bliver snydesat. Ja, det er rigtigt. Det er ikke snydesat. Altså, det er jo en sjov problemstilling at snakke om det der, fordi at, altså, det er jo bare et marked, der man kunne vælge næsten. Men det er så også en marked, det kan gå, ligesom det samtidig går med nogen, at man har kommet til at kalde sig noget, man ikke kan svinge for. Ja. Og hvis de opdager, at man laver fusk, så synes de ikke, det er sjovt. Nej, det gør det. Og så er det jo sådan, at hvis du så i stedet for får en god historie, og går ud og siger, at i Tokyo, der findes der en butik, den vil vi være i. Ja. Og han får lov til at få, selvom han en grænse på, 1 ton som år, punktum. Ja. Så må de stå og skrige og stå på gaden og vælge i kø og så videre, men en gang om året, den og den dag, så kommer der til en løsning. Hvad er det så skal ske i 20 år, det jeg ikke. Men så find ham, så må vi godt melde ud, så har vi en god historie til ambassaden, og så kan vi også fortælle, at Poul på Læsø har sagt, at vi har selv et meget flot salgmuseum, der har en god salgshistorie. Men det gør jo ikke noget, at salgfolk kender hinanden og bruger hinanden. Men så er det ligesom, hvis du kommer ned til Aarhus, der er ham der, ikke broen, Chassé. Ja. Så går du ind til Chassé, og han er den eneste, der har sådan en butik. Og han er måske den eneste, der har den der specialøl fra det går den land. Han er måske den eneste, der har lige nøjagtigt den tid. Og det koster en krig. Men du får også en ekspedition af en mand, der ved alt, han er læst. Og når du kommer ud, så tænker du, det er ligesom komme tilbage til kødens gamle dage, men det er flere år til. Det er lidt spændende. Sådan er det. Ja. Det vil sige, man går ind, altså det er lidt kortligt, man går ind i forestille sig, hvis det fortsat lidt med de præstsættende også, de der buller så sagde man, nå ja, men I kan blive skrevet op til næste år, så skal den person, der skal stå for det mønster her på Læsø. Og så er der altså et 2-dages kursus ude ved Poul Christensen, før man kan få til at se det og spørge. Ja. Jeg tror, ja, lige nok. Den pris, der er i butikkerne på Østjylland, det er overhovedet ikke noget, I rører eller hvad? Nej, det kan vi ikke styre. Okay, det styrer de fuldstændig. Ja. Det er jo sådan, at der hvor man har meget styr på ting, det er den avance, vi vil have herfra, når vi sælger til en grossist, og den avance, vi vil have, når vi sælger til en når vi sælger grossist. Det er sådan nogle tal, de ligger der tæt, hvor man snakker fra 25 til 30%. På sådan nogle varetyper. Ja. Hvad butikkerne, alt efter deres type, det aner vi ikke så godt. Det gør det, fordi vi kigger sådan på det. Men det er ikke noget, vi har. Vi har ikke nogen vejledende udsatsbestemmer. Det havde man engang, når vi var lidt mindre, før vi havde grossister. Det har vi ikke. Og det er fordi, det er frie marked. Der skal man så huske, Jonas, at man kan godt styre mange ting i den måde, man har, hvad skal man sige, virksomhedens koncept på. Men vi har lovet hinanden, at derefter, så er der de frie markedskræfter. Og det har jeg også sagt til dem, vi handler med her på øen. Altså, det kan ikke hjælpe, når I skælder ud. Vi har en pris i egen butik, og det er den billigste af dem alle. Hvorfor er den det? Det er fordi, vi skal have 65.000 gæster herude og servicere. Dem har vi også udgiften på. Det har man så ikke andre steder. Og når I får en vare ud, så kan det godt være, at købmanden i Østerby, han tager en 5 mere end Rosen. Men det kan han ikke. Nej. Så det kan hjælpe, at vi kommer og skal ud over det. Og jeg ved godt, det kan være svært med en lille butik og over Skosen. Men det er det også med alt muligt andet. Det er sådan set ikke noget, der skal løses i forhold mellem dem og os. Det skal vi
selv løse. Og så kan det være, at de slet ikke skal have en læsø grammatik, de kan have ramme sådan noget på dem, så det er vanskeligt at finde noget, de kan have noget. For så kan det gå rigtig galt. Og det er sådan en sjov en, men de får høj betjening af kulturhistorie, og alle butikker her på øen, der møder nogen, der spørger til det, så kan altid sende sig ud. Så det er jo så den service. De bøger her, så jeg kan sige, 2 af dem har du været med til at føre, ikke? Jo. Nu kan du bare lige, jeg ved ikke om du kender dem meget godt. Det du selv har sagt, kender du selvfølgelig. Ja. Altså, vil det være noget, der er meget brugbart? Det er det vel? Nej. Det er det ikke? Nej. Okay. Altså, den her, det handler jo fuldstændig og aldeles om kurs, altså optagning til kursen. Okay. Så det er ikke en særlig god bog på den måde, fordi det er egentlig bare kunstner og andet godt folk, der skal promovere deres ting. Ja. Altså en kurbad kunst og tusind sandsynligt. Men man kan sige, at historien om Sandra Leopold, at den der myter, altså det bruger myter, myterne om gode ting, skal man helst vedligeholde. Og myten om de gode salg på Læsø har også ført til myten om kurbadet, fordi kurbadet og så salg det sammen. Den her lille lavet var 10 år gammel, og der gik jeg rundt og spurgte folk, jeg har ingen penge. Der spurgte jeg folk, om de hjælp med at lave nogle artikler. Men der er jo sådan en god beskrivelse af alt det der med beskæftigelsesprojekter, både for de unge. Det er sådan noget, for mig at se en af de bedre historier, at der var faktisk i 10 år unge mennesker fra Læsø, der var med til at skabe det her ude. Og hvis man skulle sige noget om økonomidelen, så er det faktisk på basis af billige timelønninger, lønninger og timelønninger, der finansierer andet steds fra, der gav fundament for det her. Men de er gode til at henvise, fordi altså, de små artikler, de små ting, der er i, kan du sagtens henvise til. Den her er noget bedre end den der. Og den her er helt fint. Okay. Fordi den her, den har du jo perspektivet Læsø og Danmark, og så resten af Europa. Den har du ikke med det i den her, eller hvad? Nej. Okay. Den blev faktisk lavet lynhurtigt efter vi var i gang. Så den har jeg ikke med det. Det er arkeologen, der laver en beskrivelse af, hvad der har været af spændende historie her på Læsø, men også hvordan man har forsøgt at klare salgssituationen i resten af Danmark. Og også nogle gode eksempler på udlandet. Igen har jeg så kvæget til at være med ude og se mange steder. Som alle sammen kulturhistoriske steder, de alle sammen gerne selv sat. Det har vi faktisk været med til at lære nogle af dem at gøre. Og øge besøgstal ved at levendegøre hele af deres processer. Det gør det spændende. Hvis man ser på det der med, at man er ASC, jeg synes, at ASC, og siger, okay, så er det jo en spændende historie, at AS baserer sin væsentligste virksomhed på 65.000 besøg. Fordi de 65.000, der går de hen og køber cirka 50% af den producerede varer i egen detailbutik. Okay, det glemte jeg at sige på et tidspunkt, hvis du skal med. Og det er så det der er den største avance, men det er jo også der, hvor man får den bedste formidling fra videre. At de selv har set det, og de tager det historie. Men altså er ude af 70 ton til 35 ton til lige omkring, bliver solgt i egen detailbutik. Det er faktisk godt. Du har rigtig mange virksomheder, som også har haft tidligere i hvert fald en detailudsalg. Det kan være ostemejeri, det kan være fiskeindustri, det kan være hvad som helst. Men det er som regel bare en lille service, de kan sluge. Det er aldrig sådan noget. Her er det. Her er det virkelig noget. Og der er også Hvor mange butikker tror du, ved du, at der sælger salg på Læsø? Hvad du skyde det til? Jeg ved ikke præcis. Nej. Jeg har også nogle hoteller, det er cirka 10. Okay. 10
steder ud over os. Ja. Hvis vi spidser det sådan helt ned til det mindste detalje, hvad er jeres kernekompetence så præcis? Den er tredelt. Den er tredelt. Ja, det er den. Den er tredelt. Så kan du skrive godt værtskab. Og det kalder jeg det. Jeg ved, du har et andet ord inden for din branche. Men værtskab, det vil sige, at vi er rigtig gode til at tage imod de gæster, der kommer. Ja. Det er et spidskompetence. Ja. Så har vi en høj moral, hvad angår produktion. Altså, hvad skal man kalde det? Etik og æstetik omkring produktion. Det er også prominent. Og det er meget smuk pose, lærredsposen. Det er meget smuk historie. Det hele er sammensat. Det er efter udsagn fra andre også et smukt talt. Ja. Så hvor du både har emballage og indhold til godt ind. Det er en spidskompetence. Ja. Og så er det faktisk en spidskompetence at tænke arbejdspladser frem for at tænke rationalisering. Vi bliver ret gode til at sige, at der skal ikke arbejde i teknisk til 3 millioner. Ja. Og det er faktisk direkte tilbage til 3 søjler, vi snakker om. Ja, lige nok. Men det er jo altså, det er jo helt vildt, hvis man tager procentvis i befolkningen, som er over 13 millioner år, hvor mange, altså, det er jo næsten alle, der ved, eller har hørt om det, så det er jo helt vildt. Ja, det er det. Altså, i Jørgen, altså hele klassen kendte til det, for det spurgte jeg jo lige om, om alle havde hørt om det, havde de, og så var der også et stykke, der sagde, vi kan ikke smage forskel på det normalt salg og læssalg. Næste dag, der kom jeg over med læssalg og normalt salg. Jeg kunne prøve, og det kunne de jo godt, fordi der sad de jo så også og smagte op på hinanden, også, men det er sjovt, fordi det havde jeg også behov for ligesom at vise. Jeg kan smage forskel, altså ikke bare fordi, at jeg er ligesom, hvad skal man sige, fan, eller på den side er det ikke også, men stadigvæk, så vil jeg også lige vise. Men det viser også interesse for dem, altså Ja, absolut. Det er der er virkelig spændende. Ja, og det er lidt sjovt, at vi også har den gruppe med, fordi vi har jo også et gamle med. Ja, altså, hvor man tænker, okay, pensionister, mange penge har de heller ikke. De kommer troligt, og så siger konen, ja, vi bruger det ikke til kartofler, men altså, når du ved, der skal få noget. Ja. Så det er vi hen. Omkring den der, hvor jeg skriver, at vi har både posen som æstetik, der har vi jo så omkring kvalitet og salt. Ja. Hvis du tager den, så er salt jo delt op efter udseende, opløselighed og smagsstoffer. Og mellem dig og mig sagt, så kan jeg godt sige, at vi har det lækkest opløselige salt, jeg kender. Okay. Altså det vil sige, at vi har et smeltepunkt. Ja. Meget lidt fugt skal der til. Ja. På bøffen eller i salaten. Ja, for den har jeg hørt sige nogle gange, at det smelter på tungen. Ja, men det er også i de videoer der, fordi du har også der mange videoer på YouTube og alle de steder der, det er også lidt opløsende. Men det er sjovt, fordi at nu, altså, jeg har været, det er jo så mit sidste år på handelsskolen nu, og så har jeg været på efterskole i år. Og det år på efterskole, så hver gang der var noget halløj i weekenden, så blev jeg nødt til at blive over. Og så havde jeg 3-4 familier, sådan jeg skiftede så bopæl, også så blev en kammerat jo, skiftede med til hjem, men så til jul, der gav jeg dem alle sammen en gave, og det, altså, hvad skulle ellers være en lidt det var også det, fordi mor sendte 4 poser med, og så kunne jeg give dem. Altså, det er jo sjovt, fordi det er jo sådan, vi tænker. Altså, det var bare det, fordi det kan man også til at tænke på, at det var egentlig det, vi gav for 3 år siden, ikke også? Så er det pludselig dig, der laver lige markedsføring. Det er jo lige det. Altså, det er jo det, der er indbegrebet af det her, det er sket. Ja. Men det betyder så godt nok også, at så skal vi også have udopført pænt over for øen. Så det er godt sikkert. Jo, men vi får begrebet læsø for æren, ikke? Det er det enestående begreb. Når vi ser på de gamle haver jeg meget om, at vi har vores gamle mønter. Og en af de nyeste, det er jomfruhummeren. Den nyeste er nok læsøsanden. Men jomfruhummeren er jo kun 60-70 år gammel, og de er blevet så stærkt figurerende, så de kan løse. Så internt har vi aftalt markedsføring. Hver gang vi er ude, så snakker vi ikke det sjovt. Vi ikke kører, vi snakker hummer. I jomfruhummer slukker vi har med i Herning, i jomfruhummer slukker vi med i Norge og så videre. Fordi det
må ikke klippes. Man har aldrig tabt sådan en. Fordi det er så betydningsfuldt. Det med tanktagning og heller ikke. Og sådan, hvis du plukker det med uld og får og så videre, så er det også en gammel en. Der har været med andre ting, men det er sådan nogle, der er stærke. Tanktagning og ingen glemme, at det er en forø og vores produkt er der, og det er et fiskerisamfund i omformer, som det røde guld eller orange. Ja. Læsøsalt er så heldig, at jeg har en gammel stående biodiktin, for vi er ikke blevet 25 år. Ja. Derfor skal man også passe på, at ikke man skal fordele sol og vind i. Men det er alt sammen læsø. Ja. Det er alt sammen læsø, at det bærende element af vores store flåde natur. Ja. Og så den her lidt enestående kærlighed, som jeg tror, vi har. Det er så afgrænset, som man kan komme til at holde. Jeg kan jo ikke sige, at jeg holder i Jylland. Nej, det er mit sted. Nej. Det skal være et mindre sted, og der er læsø meget passende til at holde af. Ja. Men markedsføringen bliver her. Ja, det er noget sjovt noget, ikke også? Altså, det er jo fantastisk, man kan ramme på den måde. Ja, det er det. Men jeg tror, at når jeg ser på nogle af vores største sort, hvor vi både tager på Bro, ja. Det er et familieejet selskab, ikke? Ja. Knejten, der står der nu, og hans far, de har drevet det der sted, hvor folk de startede med at komme og købe mælk og oste, og så begyndte de senere også at lave is, og så flere andre ting. Ja. Det er især isen i kendt for. Ja. Det er så stærkt et besøgssted, så jeg ikke tror, at det kan konkurrere med mig. De vil købe det fra det mejeri. Ja. De kommer fra hele Vendsyssel, ned til Aabybro for at købe deres is og deres smør. Han har også økologisk smør, og han sætter også læsesalt og så videre. Og hvorfor? Fordi ham og konen, plus alle deres ansatte, det er så flink menneske. Jamen kom derinde, hvor du skal ikke stå herude og fryse. Og så kom ind og gå nu rundt og kigge. Og der hvorfor så skal vi lige have ost her. Og så skærer han en skive, og deler den ud, og så smager han på det. Og inden han har set sig om, så har han jo allerede kærlighed til stedet, for han vil tage sig godt imod. Lige nok, og det er noget, man ikke tænker over jo, og det er jo den, altså... Meget bedre. Ja. Der er ikke noget med at proppe noget i halsen på noget, hvis ikke du køber min bare så er det dumt. Ja. Det handler om at opføre sig ordentligt over for mennesker. Ja. Og give sig tid til at snakke med dem, og give sig tid til at også lytte lidt på dem, ikke? Hvis de har nyhed med. Ja. Ja, altså vi kender det jo selv, ja, når vi går ind i musik, og hvis du bliver lidt, altså ikke træspandet, men også bare sådan, at de hverken siger hej eller noget, eller du bliver overfaldet jo. Ja. Altså, det skal være den, altså mellemting også, hvor ligesom du skal komme en rigtig tid af kunden, ikke også? Og det, ja, det... Så de steder, hvor du har mulighed for det, lidt mere end det. Men det hænger så sammen med, at det er ikke noget, man kan skrive et sted. Det hænger sammen med, når du tager Læsøs samlede befolkning i forhold til turismen. Ja, så er vi ikke slidte, som man kan være i Skagen, eller i Løkken Blokhus, eller i andre komprimerede samfund, hvor en turisme over for lokalbefolkningen slidt i stykker. Vi er godt nok slidte forstået på den måde, at vi er trætte, om vi skal nå inden kort tid. Ja. Men vi er trætte og synes, at turister er dumme. Ja. Ikke sådan, det står nogle gange, når man kommer ned i en grænsekiosk, så er det mest indtryk af Tyskland. Ja. Så er det ikke på det syge. De kan simpelthen ikke møde en befolkning, der er slidt over for menneskemøde. Tværtimod, når vi kommer igennem vinteren, så savner vi. Helt sikkert. Jamen det ved mor, altså, det ved vi jo også bare, det er dernede fra jo. Ja. Og selvom din mor og far er med, min fødder, de som bygger, min arm, de som bygger, jamen så næste dag, så står det. Jo må det og så, når gæsterne bliver spurgt, og nu har jeg lige set færgen, der har fået en forholdsvis stor kvalitetsanalyse, jeg vil gå gennemgå nogle af svarene, vi har mange spørgsmål. De siger jo ikke det samme. Læsebordene er utrolig medkommende, venlige og behagelige og jordnære. Ja. Der er ikke sådan noget, vi har aldrig lært at være fine på den, eller skaver og sådan noget. Det er ikke sådan, vi slisker for kunderne. Der er åbenlyst nogle steder, hvor vi kan forbedre. Og her kommer sidste del af interviewet. Det hænger sammen med, når du tager Læsøs samlede befolkning i forhold til turismen. Ja, så er vi ikke slidte, som man kan være i Skagen, eller i Løkken Blokhus, eller i andre komprimerede samfund, hvor en turisme over
for en lokal folk kan slide dem i stykker. Okay. Vi kan godt nok sige det forstået på den måde, at vi er trætte, fordi vi skal nå det hele på kort tid. Ja. Men vi er ikke trætte og synes, at turister er dumme. Nej. Det er ikke sådan en historie. Nogle gange, når man kommer ned i en grænsekiosk, så er det mest indtryk af tyskerne, de tænker, mere. Ja. Så er det ikke på Læsø. Nej. De kan simpelthen ikke møde en befolkning, der er slidt over for menneskemøde. Tværtimod, når vi kommer igennem vinteren her, så savner vi Helt sikkert. liv. Jamen det ved mor, altså, det ved vi jo også bare, lige dernede fra jo. Ja. Og selvom din mor og far engang mine fødder, de er som gylden, og mine arme, de er som gylden, og jamen, så næste dag, så står det der. Jo, må det altså. Når gæsterne bliver spurgt om det, nu har jeg lige set færgen, har fået en forholdsvis stor kvalitetsanalyse, jeg vil gå gennemgå nogle af svarene i ret mange spørgsmål. De siger det alle sammen. Læsøboerne er utrolig imødekommende og venlige og behagelige og jordnære. Ja. Der er ikke sådan